Ja. Afslutning der. Der sparker til bolden. Ja, så om den aflevering den der fra Taylor til Lowton. Salah kan få den ned på jorden. Det kan. Mo Salah. Eller det der. Ja. Der ja, er ikke godt kommet til værs. Det er Barnes Woods. Glimmerne lavet af Shota afslutning. Salah er modsat, hvis man ikke ser ham. Den bold, den ser han sent. Så han bare sat hen. Det er stærkt. Der Taylor. Elliot. Både at blive farlig, man kan gå på mål, og man kan komme til indlæg. Alexander Arnold igen med venstre foden afslut. Tilbage og hente, når de er så svære helt, når han rammer den jord. Uha, der står han ikke fast. Ja, skifter lige. Der kommer indlægget, det er ikke dårligt. Så kan også ske. Elliot, godt spillet videre. Se, den der. Den er. Og til, men hvor er det er dog et flot angreb. En kamp, man lige har haft. Det der, det er ren rist. Og ren forsvarsmæssigt, og derfor kommer der et kæmpe hul. Ind, Andersson går ind i banen i stedet for. Vipper den til med det, du sagde før med Van Dijk's. De der pasninger, som er vippet videre også imod Sadio Mané, sådan på virkelig fået mod på opgaven lige nu. Oi. Simikas ny bold ind for. Virkelig en god følelse i det venstre ben. Jay Rodriguez.